Kok TV præsenteres i samarbejde med Kildegård, kloakmester og entreprenør. Lasse Møller, breaking news. Hvad har du på til os? Jeg har fundet en ny klub fra året 2020 i sommeren, der tager jeg væk, flyver fra Reden her i Gudme. Glæder mig rigtig, rigtig meget. Fik et tilbud, der passede perfekt til mig. Men glæder mig samtidig til at slutte ordentligt af i GOG i den her sæson, og har jo så også næste sæson med, så der går jeg jo selvfølgelig 100% efter at vinde alt så meget vi overhovedet kan, men glæder mig og er rigtig glad for at få sig fremtiden på plads. Jamen for det første så er jeg jo glad på Lasses vegne af, at han er kommet videre til en af de store klubber i Europa. For GOG er det også rigtig fint, at vi sender vores bedste spillere til de største klubber. Det er en spiller, som har været i klubben altid og har aftjent sin værnepligt fuldstændig her. Så det er fuldt fortjent, og held og lykke til Lasse fremadrettet.